Hey guys, nu er jeg tilbage med en ny video i denne uge. I dag der bliver det en video om de nye sange, der er udkommet her i slut august, start september. Og jeg skal så høre dem for første gang, og så skal jeg give min mening. Min bror har lavet den her spilleliste, og jeg tror ikke, jeg har hørt nogle af de her sange, men nu må vi se. Så jeg synes egentlig bare, vi skal gå i gang. Så let's do this. Den første sang, det er If I'm Lucky med Jason Derulo. Så ja, lad os lige give den et lille lyt. Who are you to say that I didn't love you? Cause I didn't love the way you want. Okay, så det her, det var If I'm Lucky med Jason Derulo. Jeg havde ikke hørt den før, og jeg kan godt lide den. Jeg synes, den er fed, men han har lavet bedre sange, synes jeg. Den har sådan en fed rytme og sådan noget, men jeg synes bare ikke, den er sådan, den gør ikke ligesom det der wow. Den var fin nok. Altså, mit svar var nok, den er fin nok. Jeg kan godt høre den, men det er måske ikke en, jeg vil sådan spille hele tiden. Sang nummer to, det er What Lovers Do af Maroon 5 feat. S-Z-A. Lad os høre den her sang. Okay, så det her var What Lovers Do af Maroon 5, og jeg synes, det er mega god. I like this song. Den har sådan lidt... jeg kan godt lide, at det er Maroon 5 og de her S-Z-A. S-Z-A. I don't know, okay, hvordan man siger det. Men jeg kan godt lide, hvordan de sådan mixer deres, ja. Deres to sådan bandstemmer, det klinger. I love it. I like it. It's a good song. Det er sådan en sang, jeg helt sikkert vil høre videre, og jeg, det er sådan en ting, jeg kan rigtig godt lide Maroon 5. Den her sang, mega god. I like it. Gå ind og hør den. Fed. Den er på Spotify, så jeg kan bare stream den. Sang nummer 3, det er Jakke af City Boys. Så ja, lad os lige give den et lyt. Følg med, skal med mig nu. Okay, så det her, det var Jakke med City Boys. Det er deres nye single, og ja. Fed sang igen. De laver, jeg kan godt lide City Boys, no shame here. Jeg synes, de laver fed musik. Jeg vil klart sige, at deres musik er blevet langt bedre end fra da de startede der i 2015 X-Factor. I think so. Well, men dengang der var jeg sådan lidt, ja, I don't like it. Men nu, det er ret sådan en god clubbing musik. Ja, yeah, well, det er cool, det er fedt. De har nogle sjove sangtekster, kan man sige. Men ja, jeg kan godt lide den her sang. Den er catchy, som... Jeg vil sige, at sangen minder meget om hinanden, så... Ja. Yeah. Den her, den er også catchy og fed. I guess. Næste sang, som er nummer 4 på listen, det er Smuk Uden Filter af Albert Dyrlund. Vi kunne være perfekte. Vi kunne være så ægte. Du kan ikke binde. Okay, så det her, det var Smuk Uden Filter med Albert Dyrlund, og det er sådan en fin sang. Den er sådan meget sød, Smuk Uden Filter. Det er sådan, det er en sød sang, I guess. Det er måske ikke sådan en, jeg vil gå ud sådan og bum bum den. I don't think you can say that. Måske en sang, jeg vil sådan feste af til, men den er da meget sådan hyggelig at høre. Hans stemmer er helt fin, og ja, det lyder også fint, og det er da ja, I like it. Det må være den næste sang, som er nummer 5. Det er Provider med Frank Ocean. Så lad os lige høre det. You a natural blondie like Goku. Sleeping on my belly in a loop like a serpent. Talking his rip. Okay, så det her var Provider med Frank Ocean. Jeg kan rigtig godt lide den her sang, men jeg vil sige, at den er lidt stille. Det er vel, altså, det er klart en af de der sådan slap af i chilleren sange, hvor jeg vil sige, det er ikke igen sådan en, man går ud og har det vildt til. Det er sådan en meget afslappende sang, hvor den er nede på jorden, og altså, jeg synes, sangen er vildt god og sådan slightly anderledes end sådan normalt popmusik, vil jeg sige. Så jeg, ja, applause to this one. Næste sang, som er nummer 6 i rækken, det er Think Before I Talk med Astrid S. Så ja, vi lytter til den. I said I hate you, I was angry. I got so mad, I slammed your door. Okay, så det her, det var Think Before I Talk med Astrid S. Og hun er jo den her norske sanger, og jeg synes, hun er mega god. Mega fan af hende, jeg kan så godt lide hendes sange. Hendes sange minder selvfølgelig meget om hinanden, men hun har sådan den her mega, mega flotte, sådan fine stemme. Men hun har sådan en fin, pæn stemme. I like that. Og så synes jeg, at hendes sådan
sange er vildt sådan catchy, og de er sådan meget sådan glade. Det kan jeg rigtig godt lide. Jeg kan godt lide glade sange. I like happy songs. Yes. Næste sang, det er nummer 7 i rækken, som det er sådan helt heroppe nu. Written in the Scars med The Script. Så yes, lad os lige høre den først. Thank you to anyone who heard me. This is a shout out to those who never cared. I got scrapes on my heart from all the bad. Written in the Scars med The Script, og jeg vil godt lide den her sang. Jeg har ikke hørt den her, men jeg tror, jeg har hørt en anden fra deres album eller sådan noget. De er lige sådan kommet med sådan det der Freedom Child, tror jeg. Det er deres nye album. Ej, jeg er ikke sikker, men det tror jeg. Og jeg har hørt nogle andre sange, som jeg synes var vildt fede. Og jeg kan virkelig godt lide den her. Jeg kan rigtig godt lide sådan tempo og rytmen, og ja, yeah, I like it. Men så var jeg lige inde og sådan research på, hvem The Script var. Men de var et band, et irsk band, der har sådan været der siden 2001 eller sådan noget. Jamen, det er sådan deres femte album, der er kommet ud nu her i sådan 16-17. Nok her, vi er 17 nu. 2017. Ja, jeg kan sygt godt lide det, så jeg vil bare egentlig sige til jer alle sammen, at I skal gå ind og høre det her album Freedom Child med The Script, og ikke kun den her sang, fordi at det er pissefede sangene, og ja, ja, jeg er excited, kan jeg gøre det her? Yes! Den næste sang, som jeg mener er nummer 8, det er Almost Famous med Noah Cyrus. Så det er Mini Cyrus. Lad os lige høre den. You're the right face at the wrong time, love. How many wish I would have known it. Okay, så det her var Almost Famous med Noah Cyrus. Og det er nok ikke Noah. Noah Cyrus. Fed sang. Sådan en ret sårbar sang, føler jeg, fordi hun virkelig sådan kommer ud med sin stemme. Og man hører virkelig, hvordan hun synger. Og jeg synes, den er mere flot sang. I like this song. Men jeg synes også, det er sådan ret, jeg synes, det er fedt, at lillesøsteren til Miley Cyrus begynder at lave sit eget. Fordi jeg har lidt følt sådan, jeg har været en Hannah Montana-fan. Jeg der føler lidt af sådan lillesøsteren. Hun har altid været sådan lidt baggrunden til rollerne, og så har hun lige fået sådan en birolle der. Så jeg synes, det er fedt, at hun går ud ligesom og laver sit eget. Og ja, det synes jeg er mega fedt, og det vil jeg gerne støtte. Så jeg synes, det er en mega god sang. Okay, så sang nummer 9 er Skywalker med Miguel. Feed Travis Scott. Ja, lad os lige høre den, ikke? Okay, så det her, det var Skywalker med Travis Scott og Miguel. Den her sang var sådan lidt, jeg kan ikke finde ud af, om jeg kan lide den. Jeg tror, jeg skal høre den lidt mere end en gang. Men det er fordi, at der er nogle stykker i sangen, hvor det er sådan lidt sådan meget lavt og meget sådan snakkende. Lidt sådan, ja. Og så andre steder i sangen, så er det bare sådan mega, mega høje toner og sang og bla bla bla. Jeg tror lige, jeg skal høre det lidt mere, og så skal jeg bestemme mig for, om jeg kan lide den eller ikke lide den. Men, altså mit førstehåndstryk er sådan lidt, I like this, but do I really like this? Okay, så sang nummer 10, endelig, 10. Sang nummer 10, det er Lust for Life med Blood Pop Remix. Og det er så Lana Del Rey og Blood Pop, der har lavet den, I guess. Jeg tror, det er et remix, vi hører. Jeg er ikke sikker. Men lad os høre den her sang. There's nobody here. Just us together. Keeping it hard. Okay, så det her var Lust for Life med Lana Del Rey og Blood Pop. Blood Pop. Men ja, jeg synes, det er en fed sang. Mega catchy, mega sådan, den rører en med, den er fed, den er sådan glad igen. Jeg synes, det er en fed sang, den er meget sådan, virkelig, ja. Den har sådan en fed beat. I like it a lot. Okay, så sang nummer 11, det er Broken Glass med Rachel Platten. Lad os give den et lyt. A highway full of red lights. I've lost so many long nights. Felt words that cut like knives. Okay, så det her var Broken Glass med Rachel Platten. Men mega fed sang. Jeg kan godt lide den her. Jeg har ikke, tror ikke, jeg har hørt nogen sang med hende her før. Men jeg synes, hun har en mega fed stemme. I like it. Jeg skal helt sikkert ind og tjekke hende ud mere på sådan nettet og på Spotify, hvad hun har lavet. Okay, men mega fed sang. Mega, mega fed sang. Jeg kunne virkelig godt lide hendes stemme. Sidste sang, det er nummer 12. Det var ikke 12. Nummer 12, yes. Og det er Dirt med Madison Beer.
You could be here, but you're there. You could be anywhere. And these days I don't even care no more. Så det her, det var Dead med Madison Beer, og jeg synes, det er en mere fed sang. I liked it. Hendes stemme er mega sådan speciel, og til at starte med den meget sådan eksponeret og mega sådan fin og bare stemme. Hvis du mere, du kommer hen i sangen, hvis du mere bliver der også sådan beats og sådan, ja, den bliver lidt vildere, og jeg kan virkelig godt lide den. Jeg synes, det er en fed sang. Jeg kan godt lide lyricsen i den her sang. Det er en, jeg kommer til at høre mere, helt sikkert. Det her, det var alle de her 12 sange på den her playlist, som var nye sange for den her måned-ish. Men jeg håber, I kunne lide den her video. Hvis I gjorde, må meget gerne skrive ned i kommentaren, hvilke sange I kunne lide. Eller hvis I har nogle videoidéer, så må meget gerne skrive det ned i kommentaren. Det ville gøre mig mega glad. Og så må I gerne følge mig på mine sociale medier. De er linket nede i beskrivelsen. Husk at følge min kanal. Det kan I gøre lige hernede under. Og så ses vi bare igen i næste uges video. Hej hej!